Rikke Rønholdt, du træner til OL i London 2012. Det er jo ikke om særlig længe. Hvordan går det med træningen? Jamen det går godt. Jeg holder fingrene krydset, og når jeg sidder og kigger på mine træningsdagbøger fra de foregående år, så kan jeg se, at jeg nogenlunde er der, hvor jeg har været før, når det har været en god sæson. Og så er der nogle områder, hvor jeg faktisk kan se, at jeg kan mere. Så det bliver meget spændende at se, hvad betyder det så reelt for, hvordan jeg kan sætte en 800 meter sammen. Hvad er dit mål? Jamen, der er jo forskellige niveauer af mål, ikke? Jeg har jo, altså det umiddelbare mål, det er jo selvfølgelig at klare kvalifikationskravet og komme med til OL. Og så det næste mål, det er at sætte dansk rekord. Den er på 2:00.97. Der er ikke så langt fra det, jeg har løbet. Og man kan sige, det tredje mål, det er nok det mål, som alle kvindelige 800 meter løbere har. Det er at løbe under 2 minutter. Det lyder bare bedre at kunne sige 1:59, et eller andet. Så man kan sige, det er sådan trappen i målene. Og hvor står du nu på den trappe? Jamen lige nu, der står jeg også et eller andet sted nedenunder det der med at have klaret kravet, fordi det har jeg jo ikke, så det er jo det første trin, jeg skal hen på. Og der gælder selvfølgelig meget om at få nogle gode konkurrencer der i maj og juni. Det er på 800 meter sådan, at man er ret meget påvirket, og jeg er i hvert fald sådan en type løber, som er meget påvirket af feltet, så jeg håber på at komme i nogle gode løb, hvor jeg kan få et rigtig god hurtig tid. Hvilke løb sådan træner du til nu, eller skal du deltage i? Jamen det ligger jo ikke fast, fordi det er sådan, at man bliver inviteret, så der er nogle stævnearrangører, som skal synes, at de gider have mig med. Så jeg håber jo selvfølgelig på, at min manager kan få nogle gode løb til mig i starten af sæsonen, og jeg så kan vise, at jeg kan noget, og så er man jo ligesom sin egen bedste reklame ved at forhåbentlig lave nogle gode resultater, og så komme med i nogle endnu bedre stævner. Men det er selvfølgelig, der er den der usikkerhed forbundet. De ser sådan mit fødselsår, når manageren sender mine detaljer ind, så tænker de 1976 godt nok. Og hvor lang tid siden er det så, hun har løbet hurtigt, ikke? Fordi jeg har ikke noget fra sidste år og ikke noget fra forrige år. Så de skal lige tro på det. Men man håber, at der er nogen, der vil give mig lidt, lad mig komme tvivlen til gode. Tror du selv på det? Ja, helt klart. Ellers tror jeg ikke, at jeg ville træne så hårdt, som jeg gør nu.